What's up? Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video, det er MG Jørgensen. I dag der er jeg rigtig glad, at jeg har fint tøj på. Smoking. En skjort ting. I dag er det, på det her tidspunkt, jeg filmer den her video, er det juleaften. Og det betyder selvfølgelig, at man får gaver. Det gør vi i hvert fald. Og i dag der har jeg fået, jeg overvejer lidt at lave en review på en af mine ting. Jeg har fået, men i dag der skal vi i hvert fald lave en unboxing video, for jeg fik den der Pokémon box, der hedder Ultra Ball Collection box. Den kan I lige gå ind og tjekke inde på Google, så kan I se hvad det er. Og i den Ultra Box Collection, der får du 10 af sådan nogle Hidden Fates Pokémon kort, som er helt vildt sjældne. Du kan kun få dem i sådan en box der, og så i sådan nogle tre pakker. Der kommer Nana. Hej Nana. Vi har lige lavet noget Kahoot, sådan så man kunne vinde nogle præmier. Jeg vandt 100 kroner, which is sweet. Det var Tobias. Så, og så får man sådan en her Pokéball, og så får man også et promo-kort, sådan en her shiny. Men det går så har jeg allerede åbnet en pakke på forhånd, hvor jeg fik den her shiny ho-ho. Så, hvad? Nej, jeg filmer video. Nej, jeg var han først. I kan spørge pænt. Nej, jeg var han først, men I kan spørge pænt. Vi skal snakke om spørg jo. 2 sekunder, gutter, der er lige noget forvirrende i gang her, så vi ses lige om lidt. Okay, det var bare lige min søsne, der var lidt irriterende at skulle lave et eller andet crazy shit, men nu er det ordnet, fordi jeg bad mamma hjemme hos min mormor lige nu, så. Men i hvert fald, jeg har åbnet en pakke på forhånd, og fik en rigtig god GX, en shiny base her. Og det her set, det er det der shiny set, hvor du kan få shinier. Og jeg mener nok også, at det er garanteret, at du får en holo. Men i hvert fald, vi skal åbne de her motherfuckers, og på det tidspunkt, jeg filmer den her video, er det juleaften. Så lad os starte. Jeg åbner sådan en her base. Og så kigger I, hvad det her er. Fordi jeg ved det ikke. Så jeg vil se bagefter. Jeg rykker lige lidt tættere på, om hvad vi har fået. Så det første vi får er en Steel Energy. Et eller andet, hvad fanden er det? Brock's Pewter City Gym. Giovanni's Exile. Det er en meget, meget nice full art. Lieutenant Surge. Sir Strategy. Psyduck. Charmander. Magikarp. Slowpoke. Doing some fast as fuck boy shit. Clefairy, Holographic Arbok, og oh! 2 for 2, good luck. En Gyarados GX. That's nice, den putter vi lige til siden. Lad os åbne en Mewtwo. Shiny. Okay. Ja. Yeah. Okay. Okay, nu kommer jeg til at kigge, men nu får vi noget godt igen. Det kan virkelig godt, det ville være træls, hvis vi kun fik dog shit i den her, men det ser ikke ud så meget indtil videre, for vi har allerede fået noget godt. What? Jeg tror lige, jeg fucker den her op. Har jeg? Nej, det tror jeg ikke. Så er der den her, Energy, Kokas Trap, Brock's Gym, Brock's Grid, sorry, det er fordi det er omvendt, så jeg kan ikke. Shit, der faldt kameraet. Jeg kan ikke se så godt, så altså lad mig lige prøve at tjekke det. Amistis, Determination, ja. Slowpoke, Psyduck, Pikachu! Nice, den sætter vi lige til siden. Jeg ved ikke, om I har set min mappe, men jeg har basically en hel side kun med Pikachu'er. Magikarp, Koffing, jo, det er Koffing. De her de er også virkelig gode, og så til sidst får vi. Okay, det var den sidste. En, to, tre, fire, fem, seks, syv pakker. Lad os åbne. Lad os lige prøve at se, hvor mange af dem vi har. Vi har 2 Charizard, 2 Mewtwo, 2 Mew og en Earth Pack. Så lad os åbne en. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så lad os åbne fuglene her. Og så håber vi ikke, at vi ser, hvad vi får denne gang. Så. Ja.
Så gør vi sådan her. 1, 2, 3. Sådan her. Så gør vi sådan her. Den energy. Så kigger vi lige. Vi får Brock's Pewter City Gym. Giovanni's Exile. Coco's Trap. Magikarp. Staryu. Slowpoke. Voltorb. Pikachu igen. Er det ikke den samme? Jo, det er den nok. Det som vi fik før. Kan I se her. Ekans reverse med den der Articuno i baggrund, og så får vi... Okay, det var faktisk dårligt. Electrode. Fint nok, fint nok. Men ja, det kunne bare være, så... Så gør vi sådan her... 3 foran... Energien foran, så får vi Grass Energy... Coco's Trap... Brock's Grid... Mystic's Determination... Caterpie... Paris... Ekans, looking at the rainbow, Psyduck, Staryu, oh, første shiny på Pokemon kort, Alolan Vulpix shiny, yes, fuck, straight for back, vi åbner direkte en shiny Alolan Vulpix, og så åbner vi en rainbow rare, Moltres og Zapdos og Articuno Tag Team Trio. Mit første Tag Team Trio. Og så er det Rainbow og Tag Team. Fuck, hvor nice. Det var en nice pack, det der. Det var en Charizard. Jesus Christ. Lad os se, om vi kan få nogle flere af de shinier der. Okay, så er der den her. Cool. Det her, og så den her. Sådan der, ja. Fuck, det var en god pack. Okay, sorry. Forbandet noget. Dem der, Coco's Trap. What? Der er noget grønt noget her, noget jeg kan ikke se mig det her. Gal, okay. Ekans, Caterpie, Paris, Charmander. Okay. Ekans, Reverse, og så får vi... Oh, wow, it's evolved straight up. Og der er en kæmpe big ass Arbok med Jesse der. Okay. 4 pakker tilbage, gutter. Let's tage en Mewtwo. I'm feeling lucky. Let's take a Mewtwo. Let's take a Mewtwo. Så vi får den der lille kode her. Jeg ved ikke om I så den. Så vi får en energy cord. Giovanni's Exile. Coco's Trap. Lieutenant Surge's Strategy. Paris. Psyduck. Charmander. Oh, hi. Hallo. Velkommen til videoen. Prøv at se nogle gode pulls, jeg har fået. Jeg har fået sådan en rainbow og så shiny. Nice. Og der er stadig 3,5 pakke tilbage. Men så får vi den her Charmander, Magikarp, Slowpoke, er der noget i baggrunden der? Oh, what? What? Jeg fik den samme! What? Der er min far. Hello. Hello. Han har givet mig den her box. Far, kan du ikke lige fortælle historien om, hvordan du fik den? Var den ikke mega svær at finde? Jo, oh, var mega svær at finde, men jeg fandt den på nettet. Ja, han fandt den på nettet. Det forhåbentlig ikke det dark web. Alt var udsolgt. Forhåbentlig ikke det deep dark web. Nej, ikke det dark web. Det var godt. Bare en almindelig web. Do not go on the dark web, kids. Det er mega farligt. Men så jeg fik 2 af de samme kort alligevel. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have det her, så sender det her til jer. 1000 kroner, fordi jeg har rørt det. Ah, okay. Jeg måske lige overdrevet. Jeg har 3 pakker tilbage. Kan du pause? Ja. Men okay, det var virkelig intens. To af de samme kort. Hvis I gerne vil have det, så skriv lige til mig i kommentarfeltet, og så finder vi ud af noget. Okay. Third to last pack. Shit, vi får gode. Nu kommer jeg til at smugkigge igen, for jeg kan aldrig huske det, men nu fik vi sådan en her igen. Så gør vi sådan her. Hvis vi får den igen, ikke? Galt, jeg kommer til at grine. Okay, så sådan energy, Coco's Trap. Brock Squid, Mystic Determination, der er virkelig noget med trænerne i det her. Coughing, jo det er Coughing. Voltorb, Coughing skal til sig Cubone, Geodude. What? Ej, nu kommer jeg til at hive alle. Åh, endnu en shiny! Ah! Oh, hvad var det? Det var far, der kom der igen. Jeg fik endnu en shiny. Den her box er mega god. Endnu en shiny, så jeg har 2 shiny nu. Jeg laver thumbnail på den her video, seriøst. Og så fik jeg en Snorlax og et eller andet Eevee-kort. Og et Snorlax, så det er fint nok.
Fuck, hvor er det her? Undskyld, jeg bander om, men er du galt? Woo, baby! Okay, lad os se. Nu så jeg ikke... Jeg nåede lige at lukke øjnene, inden jeg kiggede, så... No peeking, boys! Okay. Så, et fire energy. Mystic Determination, og det er den næste sidste pakke. Holy shit, that's horrifying. Pokemon Center Lady, Caterpie, Paris, Charmander, Clefairy, Slowpoke, Shiny Eevee, what the f- Shiny Eevee, baby! Og Erika's Hospitality, ja det tror jeg faktisk jeg har brug for efter den her video. Sidste pakke. Holy Jesus Christ. Jeg har fået ekstremt mange kort også til GameStop. Så hvis I en dag vil se mig lave en hunting video for nogle Funko Pops eller sådan noget for GameStop, så skriv til mig. Eller sig det, når du kommer til forældre, og ellers så laver jeg det snart, men det kommer snart i hvert fald. Så nu fik vi den sidste pakke også god, så vi har kun fået én pakke, der er dårlig. Okay, Fire, Energy, fokusere kamera, Jinx, Graveler, please do not fuck up now. Farfetch, Clefairy, Jigglypuff, Caterpie, Eevee, Ekans, Reverse Coughing. What? Jesus Christ! Jesse og James, full art card. Jesus Christ! Jesus Christ. How? Hvordan kan du få så godt luck? Jeg regner seriøst ikke med, at der vil være noget godt i. Der er ekstremt gode ting i de der jo. De der Hidden Fates. Jeg tror, at Pokémon-guderne har hørt mit kald, fordi de sidste par Pokémon-videoer, jeg har lavet, har fået absolut nothing! Nu har jeg endelig fået noget ekstremt godt. Så det her, det er basically, hvad vi... Hov, du rykker kameraet så lige. Så det, vi har fået i denne video, er et full art Jesse James kort. Shiny Eevee. Rainbow Rare Tag Team. Moltres Zapdos Articuno. Moltres Zapdos Articuno igen. Vulpix Shiny. Magnemite Shiny. Reverse Holo NG. Pikachu, one of my favorites. And Gyarados GX. Baby! Så det er det for den her video alle sammen. Like og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Og så vil jeg bare se vi... What? Så vil jeg bare sige, vi ses i næste video. Og ja, jeg er blevet klippet. Lev med det. Så herinde, jeg mener nok, min søskende skulle have byttet et eller andet. Så der kan jeg tage alle mine GameStop-gavekort med. Jeg har fået sådan ekstremt mange. Så der skal jeg bare... Spend a lot of money, og så kan I se, hvad jeg køber, hvis I vil det. Og ellers så ses vi i den næste video. Bye bye.